Nu har jeg været ude på gaden. Jeg har fået en masse gode råd, så nu skal jeg sangprøve i dag. Jeg er blevet sat på en blind date. Hej, der er Oscar. Ja. Hej, jeg hedder Pernille. Var jeg glad for, at du kunne komme. Det var så lidt. Tak, tak. Tusind. Det er godt, de to om det. En dum pajung. Spørg dig om noget. Ja. Hvorfor stemte du egentlig ikke med Medisterpunks? Ja. Det har jeg bare hørt, at damer godt kunne lide. Hvor har du hørt det hen? For en pønsemand. Ved du, om der er en bestemt pøns, de foretrækker? Medisse. Jeg bor du stadig hjemme med din mor? Hvorfor skal man spørge om det? Jeg bor stadig hjemme med min mor. Nå, er det godt at bo hjemme med din mor så? Ja, jeg slipper dig for at lave mad og rydde op selv. Okay. Det var sådan noget, du selv skal gøre. Det er ikke pøns også. Hvilken slags musik lytter du til? Lidt af hvert, vil jeg sige. Hvad er lidt af hvert? Jazz, blues, hip-hop. Jeg har ikke rigtig nogen speciel genre, jeg godt kan lide. Lidt af det hele. Okay. Jeg kan godt lide hip-hop. Det er også godt. Jo. Det var en joke. Okay. Dingepær kommer løbende ind i køkkenet. Mor, kan piger da godt haft min organisation godt for børn? Mor svarer nej, Dingepær løber ud i haven og råber, det er okay piger, vi kan bare lege videre. Ja. Vil du prøve mit fingerboard? Ellers tak. Jeg får ikke også gode fingre af det. Det er så ikke fordi, at du er uinteressant, men jeg skal så tisse helt vildt meget. Jeg skal ikke nummer 2, jeg skal bare tisse. Det går helt fantastisk. Jeg tror, jeg er helt vild med mig. Det er ikke noget problem. Skal jeg med hjem? Skide godt. Jeg skal bare være helt hjem.